charmerende. Er det her seriøst Jelineks kontor? Der er en sygt godt fornemmelse. Hvis vi skal skabe en episode, må vi gøre præcis ligesom de gør. Og det er her, de finder på alle historierne til showet. Hvordan kan de skrive så mange episoder om mad? Et sted, hvor man mister appetitten? Vent nu lidt. Hvis det her er Michaels kontor, hvor sidder Aaron så? Glem nu rodet! Vi skal finde på en historie, hvor de skriver episode 200! Jeg har ideen! Det hele begynder på den mørke og stormfulde nat. Lynene laver bragene. Michael og Aaron sidder ved bordet, og så skriver de historien. Jeg ved ikke, Star. Beastboy har ret. Hvis vi vil fortælle en historie, får vi brug for mere gas. Warner-bygningen dag. Ind kommer Michael og Aaron med maven fuld af gas. Alle de grøntsager. Okay, Michael og Aaron, beklager det med parkeringstilladelsen. Men vi har et godt manus, så vi tager den på toppen. Og glem ikke at morre jer med det! Jeg nød sådan den vores vegetarfrokost. Jeg håber sørme, det vil sænke mit kolesteroltal. Åh nej, min mause! Okay, det var fint. Lige lidt noter. Først, jeg stemmer elendig. Kan I lyde mindre irriterende og mere behagelige? Det er sådan, vi taler. Sikke en skam. Okay, kan I så tale højere? I det, ligesom vi skal skrige hele tiden? Og gør det. Okay, fra toppen. Jeg nød sådan vores vegetarfrokost. Højere. Jeg håber samme, det vil sænke mit kolesteroltal. Åh nej, min mause. Det højere. Højere! Højere spæder! Min hals bløder! Smerte! Meget fint, venner. Vi vil bare gerne justere karakterernes design en lille smule. Ja, de skal helst se lige så dumme ud som Robin. Så deres hoveder skal være meget større. Vi sagde store! Det er større! Få dem til at se dumme ud. Du ved, sådan, jeg er Michael, jeg er Aaron. Jeg tror, jeg er så sjov, men det er jeg ikke. Vidunderligt! Jo, folkens, jeg læste jeres manus. Det her bliver umuligt at animere. Bare rolig, Pete. Det ordner holdet. Det her kan simpelthen ikke produceres. Det er noget rod. Vi tager den bare undervejs. Ja, det er en tegnefilm, ikke en videnskabsraket. Her er jeres episode. Nu er jeg ærlig, og det er et problem. Er det et problem at være for god? Boom! Oh! Jeg tror, fantasien bliver til virkelighed nu. Oh! Godt sats, frokost! Frokost! Åh nej, min mose! Gylden komedie! Hvorfor gør vi stadig det forsvindende? Fantasi bliver kun til virkelighed, hvis man lægger hjerte og sjæl i det. Så du siger, vi ikke bare kan fjolle det frem? Okay, ny plan. Lav det hele om med hjerte og sjæl. Man, I har fået chancen. Hør her, Pete. Det var ikke et spørgsmål. Vagter! Klik på linket i beskrivelsen for at besøge Cartoon Networks hjemmeside.